Det sjove er, når man er debutant, og man fortæller det til sine venner, så går de sådan helt rundt til. Altså, er du klar med det? Jeg har da været klar hele ugen. Det er en til pausen. Så siger min kæreste, du skal være far. Det passer ikke. Så har jeg en undskyldning for at være lidt nervøs. Men nej, først også, du skal huske at fortælle mig dig selv det første gang, og sådan noget, for at gerne vide, hvem du er. Så jo, jeg hedder Kenneth. Folk kalder mig Kenneth. Jeg er 35 med forhud. Og jeg er ikke pædofil. Det er meget vigtigt lige at sige, at jeg ikke er pædofil. Men det har lige været jul. Lige. Jeg var arbejdsløs længe, og tiden går ret hurtigt. Jeg var i hvert fald hjemme til jul, og hjemme blev så i København. Hvis der er nogen, der er slået af på grund af dialekten, så må I skulle lige spørge siden, hvad fanden til. Men jeg var hjemme til jul, og besøgte min bedste barndomsven. Og han har så 3 børn, han har lige fået en lille pige. Sådan en lille pige, hun er vel 3 måneder på det her tidspunkt, og det er meget interessant, når man selv kun er et barn. Og jeg skal holde hende. Det vil man helst ikke. Det skal man. Der er fucking mange instruktioner, når man skal bære sig et lille barn. Altså, man kan bære en hånd, principielt. Så lille er hun. Og jeg står med det her lille barn, og husk at støtte navn. Okay, så. Jeg står og holder med det her, og tænker, hvis jeg vender hende om, så ligner hun en lille kortring. Men jo, jeg er blevet 35, det ved jeg godt, I ikke kan se det. Men det er klart, man kommer aldrig til at se gammel ud, når man rører meget has. Men jo, jeg er ved at blive gammel, det kan man mærke på flere måder. For forleden dag, der gik jeg forbi et sted, jeg har gået forbi mange steder før, der skete noget nyt, jeg aldrig har oplevet før. Så gik vi tilbage, og så gik jeg forbi igen. Så den var god nok. Jeg gik sgu lige forbi en børnehave, og hvad lyder det? Er der nogen på brønden, der skriver? Jeg skal bare lige nu her, fordi det godt er, så tager jeg venner med, når jeg går hjem. Men nej, så er jeg jo faktisk også nu levende stand, en levende legende. Ikke fordi jeg er kendt for noget, det er jeg sådan set ikke. Det er bare fordi jeg har så meget allergi, det er rent alt her liv. Så jeg elsker jo vinteren, der er ikke pollen. Der er ingenting, der kan gøre mig syg. Jeg har til gengæld fundet én ting, jeg ikke har allergi overfor, det er alkohol. Det har jeg ikke. Men der er min kæreste gengæld. Det er ikke helt fair, vil jeg sige. Mest af måden, det sådan ligesom udarter sig på, det er fordi, at det hver gang jeg drikker, hun får allergi. Det er altså en anden form for brok. Det er sgu da ikke fair. Nu har jeg endelig fundet noget, jeg ikke har allergi overfor. Så kommer det bare tilbage på den måde. Det synes jeg ikke er okay. Og nu snakker vi om kvinder. Det er så egentlig ikke kvinder, vi skal snakke om, men der er en reference til kvinder. Man skal huske at træde på alle, når man er i gang. Man træder på incestoffer, men så træder det også lidt på kvinderne. Kvindelige opfinder. Er der nogen herinde, der kender en kvindelig opfinder? Jeg har kun 5 minutter, så I skal skynde jer, hvis I kan tage noget. Det er okay, jeg havde det på samme måde. Jeg kender sgu ikke nogen. Jeg googlede lidt om lorten. Der findes ikke kvindelige opfindere. Der findes masser af mænd. Der kan man komme med mange eksempler. Men kvindelige opfindere, det findes ikke. Og så tænker jeg, det kan sgu ikke være rigtigt. Det kan sgu ikke være rigtigt, at jeg har gjort det så skidt. Så jeg har undersøgt sagen lidt, og så siger fint, der findes ingen information på Google, så må jeg finde det selv. Og jeg har fundet ud af det. Det kvinder, de har opfundet, det er BAH! Og det er præcis sådan, det starter hver gang. Når jeg har fået for mange shots. Men der findes faktisk én kvindelig opfinder fra Danmark. Hanne Nielsen hedder hun. Det er ikke engang en joke, det er faktisk det er sandt. Hun har opfundet Havarti-osten. Så kan det godt være, at I kræver ligestilling. Jeg mener, I ved, hvor I hører til nu. Det var alt, hvad jeg havde til jer.